der brændte ånden, Blatter. Kontramulighed. Øj! Der var harmonika samtidig stød i returløbet hos København håndbold. Var der ikke. Det er en fin bold fra Natalia Hartmann og før det FC Midtjylland. Her kommer Hartmann. Hun har ikke skudt så meget. Faktisk var det det første. Og to. Så kommer Hartmann. Jeg er nødt til at sige, de er simpelthen nødt til at lave nogle kombinationer, hvor Natalia Hartmann i højere grad kommer ind i midten som her. Hun har jo teknikken, og hun har overblikket til at spille. Hartmann. Christina Christiansen. Plads til Hartmann. Og mål. NFO foran med. Faster håndbold. Det bliver Natalia Hartmann, der går frem. Og scorer. Og det er også helt lige nu fra Hartmann. Stangvik ind i en god periode. Men ikke nok. Den kom ikke. Hartmann bringer op. Nykøbing Falster håndbold foran med 27-24. Og Nykøbing Falster håndbold har aflyst Københavns guldfest og vundet den anden finale med 29-26 efter en pauseføring på 15-12.